Velkommen til denne video, som er den anden video i en serie på tre om bøn. Vi vil læse fra Matteus evangeliet 6. kapitel, vers 7 til vers 8. Når I beder, så lad ikke munden løbe, som hedningerne gør, fordi de tror, at de bønhøres for deres mange ord. Dem må I ikke ligne. Jeres far ved, hvad I trænger til, endnu før I beder ham om det. I den første video nævnte vi, at Jesus tager afstand fra farisæernes måde at bede på i Israel. I hvert fald noget af deres bønspraksis. I dette lille tekstafsnit, der ser vi, at Jesus lægger afstand til hedningernes bøn. Hedningerne beder. Der findes bøn i den menneskelige verden og religiøsitet, som er meget udbredt. I mange religioner spiller bøn en fremtrædende plads. Hvordan kan det være, at hedningerne beder? Mennesket blev skabt i Guds billede til at ligne Gud og til at stå i et forhold til ham, som indebærer, at mennesket må tale med Gud og lytte til Gud. Det er et grundlæggende menneskeligt behov. Gennem syndefaldet, så bliver denne gave, som alle andre gaver, mennesket har fået, misbrugt og kommer ind under syndens forfærdelige virkelighed. Bønnen kommer nu ind og udtrykker menneskets afstand til Gud. Menneskets religiøsitet, inklusive bøn, er udtryk for syndefalds virkelighed. Hedningernes bøn er under Guds dom og under Guds vrede. Gennem troen på Jesus genetableres forholdet til Gud Fader. Vi må være hans børn for Jesu Kristi skyld, og en dag så skal forbindelsen til Faderen være fuldt etableret på den nye jord. Men i hedningeverdenen bedes der som en reminiscens, som et levn fra skabelsen. Jesus siger, at hedningerne bruger mange ord, og de tror, at de bliver bønhørt for deres mange ord. I min hedensk religiøsitet ligger der en vældig vægt på ordenes mangfoldighed og ordenes præcision. Så nøjagtigt som muligt, skal bønderne beskrive menneskets situation. Vi skal lægge mærke til, at Jesus siger, at hedningerne tror på bønhørelse. Det er egentlig overraskende at lægge mærke til, at Jesus siger det. Tror du, som en kristen, på bønhørelse? Hedningerne tror på bønhørelse fra deres mange ord, siger Jesus. Og så er det, Jesus sammenligner hedningerne med disciplenes bøn. Og han siger, at Jesu disciple ikke må ligne hedningerne. De må ikke ligne hedningerne i dette at tro på sammenhængen mellem bønhørelse og de mange ord. Og begrundelsen er, at jeres far, disciplenes far i himlen, ved, hvad disciplene trænger til, endnu før, at de beder. Begrundelsen for, at det ikke er nødvendigt
at bruge mange ord, og de rette ord, de perfekte ord, de fuldkomne ord, ligger altså i, at vi har en far som kristne, der på forhånd ved, hvad vi trænger til. Det er ikke mængden af ord, der betyder noget for bønhørelse. Og det er heller ikke mængden af dem, der beder, der er afgørende for bønhørelse. Afgørende for bønhørelsen er, faderen ved, at de trænger. Det, som så er det fortvivlede, og som sker for mange kristne i deres bønsliv, det er, at de kobler fornuften til og tænker, når nu Gud Fader i himlen, den altseende Gud, på forhånd ved, hvad jeg trænger til, hvad er så grunden til, at jeg skal bede? Altså du tænker, at Guds viden om dig umuliggør din bøn, eller gør den vanskelig, meningsløs. Og du kan komme ind i en oplevelse af tomhed. Hvorfor skal jeg bede? Jeg tror, vi skal forstå det omvendt. At netop Gud, Faders viden om min trang og hele min situation, er en anspor og en kilde til at bede. Ja, det er en invitation til at bede, fordi faderen allerede kender mig og ved, hvad jeg trænger til. Så får jeg lov til at sige det til ham. Gå i dialog med ham. Han lytter til mig, han ser mig, jeg taler til ham. Det bliver dette ægte, personlige møde mellem jeg og du, mellem en disciple og hans himmelske far. Altså faderens viden om min trang udelukker ikke bøn, bør ikke tage frimodigheden fra bøn, men åbner for bøn, ansporer og animerer mig til at bede. Vi lever i en tid og en sammenhæng rent kulturelt, hvor der bruges mange ord og mange billeder. Vi får mange informationer. Går man gennem en gågade en sommerdag, så vil man få mange informationer, uanset om man er opmærksom på det eller ej. Informationerne kommer til os via massemedier, via skærme, med meget lyd, mange ord og mange farver. Og jeg tror, at der er meget brug for, hvis bønnen skal leve i en kristens liv og i det kristne fællesskabs liv, at vi har brug for at samle os på ny om bønnen. Vi har brug for at prioritere bønnen og finde tilbage i den bevidste stilhed for Guds ansigt. Jesus sagde jo, når du vil bede, han appellerer altså til viljen, til den bevidste prioritering af bønnen. Bønnen har mere at gøre med vores vilje som personer, end vi umiddelbart tror. Bønnen har mere at gøre med vores vilje, end med vores følelser. Når du vil bede, sagde Jesus, så gå ind i dit kammer. Men jeg vil gerne pege på en mulighed i at finde stilhed til at bede i en hverdag, som for mange af os kan opleves kaotisk,
hvor vi stræber med mange ting og distraheres. Som Jesus sagde til Martha i Lukas evangeliets 10. kapitel, slutningen af kapitlet. Martha, du gør dig bekymring og er urolig for mange ting, men et er fornødent. Maria har valgt den gode del, og den skal ikke tages fra hende. Maria fandt midt i en travl, huslig hverdag, mulighed for at sætte sig hos Jesus og være sammen med ham. Hvordan var det muligt for hende? Hvordan er det muligt for mig? Jeg vil pege på en væsentlig ting. Nemlig, at min bøn bliver knyttet til faste bønner. De første kristne var jo jøder. De kendte det gamle testamente, de gamle testamentes salmer, som var deres bønnebog. Jeg nævner to eksempler. Salme 4 er en aftensalme, eller en aftenbøn af David. I den salme siger David, i fred kan jeg lægge mig og sove, for kun du, Herre, lader mig bo i tryghed. Det er en mulig bøn for en kristen. Ikke bare dette vers, men hele salmen. Salme 5 er en morgenbøn, eller morgensalme, der lyder, Herre, om morgenen hører du min stemme, om morgenen fremlægger jeg min sag og spejder efter svar. Salme 5, vers 4. De første kristne holdt fast ved Davids salmer og Davids bønner. Og måske er det sådan, at det er også i dag er vores behov at finde tilbage til det spor, som de første kristne levede i, når det gjaldt bøn. At fastholde faste bønner, for eksempel Davids salmerne. Et andet spor kunne være de bønner, som findes i den danske salmebog. Bagerst i den findes der en række fortrinlige bønner til opmuntring og trøst og hjælp. Vi skal ikke bede som hedningerne. Vi skal ikke tro, vi bønhøres for de mange ord, for vores stil. Men vi skal tro på bønhørelse, fordi vi har en himmelsk far, der har omsorg for os og ved, hvad vi trænger til. Og vi får lov til at bruge alle bønner, som er bedt, også af troende forud for os.